Velkommen til test af Aklimas Vulsjelvest. Igen har Aklima lavet et genialt produkt. Den er lidt anderledes end meget andet Aklima, fordi det er ikke 100% uld. Der er fortsat 54% rigtig dejlig uld her inderst, som kan varme mig. Men ydersiden på den her, det er blevet lavet i polyester, og det er 42%, og så er der puttet 4% elastikstof i. Jeg går lige lidt tættere på. Her, på grund af polyesteren, så bliver det sådan lidt mere glat og vindafvisende, vandafvisende. Så det gør, at den får sådan lidt mere blankt udtryk, men det gør også, at jeg føler, at den ikke bliver så beskidt, fordi tingene ligesom sætter af. Det elastiske gør, som man næsten kan fornemme, at det sidder utroligt dejligt tæt til mig, uanset hvordan jeg bevæger mig og det hele. Og det samme igen ved armhulerne som andre veste, jamen så er der puttet elastik i, sådan at det ligger pænt til. Og det er der også hernede i bunden, og altså hele vejen op, så den sidder utroligt dejligt. Lynlåsen er ikke den kraftigste, men den fungerer yderst godt. Og det er en envejs lynlås, så der er ikke mulighed for at lyne op nedefra. Her i kanterne er det igen lavet med forstærkning, og det samme omkring her, så når lynlåsen ikke kører ret let fast. Og selve lynlåsen er lavet med nogle gode lynlås. Jeg føler, at de kører fint og det hele. Men hvis I lader mærke til rundt om lynlåsen, så er der sat refleks på, så der er forholdsvis meget refleks. Og det samme, hvis jeg vender mig om, så er klimamærket heromme er også refleks, forholdsvis stort. Så det der er jo lavet til løb og aktivitet, men jeg bruger den mest i dagligdagen. Og så er der en lille detalje, som lommen heroppe. Når jeg åbner den, så herinde i, så er der simpelthen et stykke elastik, som man kan putte sin musikafspiller eller telefon ind i. Og når man nu skal ud og lave det, jamen, så har man simpelthen lavet et knappenåt herinde, hvor høretelefonerne simpelthen ikke kan komme ud af, så den ligger på indersiden, hvis det er aktiv sport, man er ude at lave i den, og gerne vil have noget mere varme på overkroppen. Eneste minus, jeg sådan set savner lidt, det er, at jeg savner to mindre stiklommer hernede, til at jeg lige kan lægge et eller andet ind i, hvis bukserne nu ikke har det. Men at den tager aktivitet, er det jo rigeligt med telefon og nøgle derud til. Jeg bruger den dog mest i det daglige. Det er en samlet vest på 330 gram, og den ligger på omkring 800 kroner rundt derude på nettet. Så igen et rigtig, rigtig fedt produkt fra Aklima, som jeg stærkt kan anbefale. Vi ses en anden gang. Hej!